Vi bliver nødt til at finde på noget sindssygt til næste video. Hallo? Hvad hvis vi bruger helikopteren igen? Kæft, vi bliver nødt til at finde på et eller andet nyt, jo. Så tager vi en kendt med. Men fuck, gider være med en Puls musikvideo, altså. Du så fucking dope. Wow, I ser fucking dope ud. Puls. Du så fucking dope. Gør dine drømme til virkelighed. I love it. Knald på, hun fortæller jeg ligner Cristiano Ronaldo. Yeah, whatever man, put det på min regning. Snup de der shots, og så ender vi i hegnet. Hånden om i skridt, Sydney Lee, I'm son of a bitch. Bad boy, det er derfor du er på. Baby, let's go, du er så fucking dope. Jeg ved, jeg har sagt det før, men du får mit hjerte til at slå. Du er så fucking dope. Og jeg ved, jeg har sagt det før, men du maler mine skyer blå. For du er så fucking dope, dope. So fucking dope. Når hun ser mig, hun på mig ligesom Friedrich. Når hun ser mig, hun på mig som en groupie. Spinder lidt for mig med hendes Vardy, uartig. Skriger lidt ligesom Vosniaki. Ej, du ikke ligesom dem, du er swag. Du er flow, du er så fucking dope. Jeg ved, jeg har sagt det før, men du får mit hjerte til at slå. Du er så fucking dope. Og jeg ved, jeg har sagt det før, men du maler dine skyer blå. For du er så fucking dope. Dope, da, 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 da. So fucking dope. Fantastisk. Du er så fucking dope.